Godmorgen. Det er søndag. Det er vist nok den 9. juni. Solen den skinner sådan rimelig godt udenfor. Jeg er så lige vågnet. Eller det er sådan en sandhed med modifikationer. Jeg har været vågen 28 gange i nat. Har faktisk ikke lagt sådan særlig godt. Men pyt nu med det. Det kan være, man kan ligge godt, når man bliver gammel. Derudover er det en af en okay oplevelse. Det er ikke fordi, man sådan ligger dårligt, men man ligger bare ikke sådan helt jævnt herinde. Og så drillede alarmen også lidt i bilen. Jeg ved ikke, om den slår til, eller hvad der foregår, men i hvert fald så tror jeg nok, at jeg har mindet de omkringboende om, at den her bil, den både er udstyret med et horn og med lygter. Det er vist nok sket en 3-4 gange, da der larm den. Jeg synes, den har sgu have det sjovt. Men sådan er det. Solen skinner udenfor. Det er mega dejligt vejr. Så nu tror jeg, det er tid til at komme ud af kananen. Få noget tøj på. Måske lige dyppe fødderne i det forholdsvis varme vand nede i Lillebælt. Så lad os komme i gang med dagen. Og hvad du så end skal lave, og ja, det er valgdag, så må du have en rigtig god dag.